Det er landsråd, hermed følger beretningen fra Bodnerudvalget 2020 i den korte udgave. Og da Bodnerummer handler om nørderier, og nørderier handler om landshold og alt muligt andet, så har jeg taget lidt forklædning på, så vi kan være sikre på, at stemningen den bliver ekstra god på sådan en lille landsråd. Vi skal løbe igennem et par punkter. Perioden for sidste landsråd, det var i april, til og med i dag, udskudt på grund af corona i juni. Vi skal gennemgå nye botnummer, der er kommet nye spillere på bruttolandsholdet. Vi skal lige runde datahjørnet meget hurtigt. Formålet og baggrunden for ændringen af botnummerkriterier og succes. Hvordan når vi målet, og hvordan måler vi det? Tildelte botnummer. Botnummer 1. 5 spillere har opnået botnummer 1 og dermed kvalificeret sig til at få lov til at spille med om en plads på det rigtige landshold. Tillykke til de 5. Daniel og Jes har fået botnummer 2 og 3, og Lars Trabold har opnået det umulige. Han har simpelthen klaret botnummer 4. Det er det med godt gået. Statistikkerne løber vi hurtigt henover. Det er landsråd, men der er 86 godkendte kampe fra kamplængden 5-21, og 27 af dem er altså kortere end de tidligere tilladte 13 point. Og det er det, der er interessant i denne forbindelse. 11.79 TMP, 16.000 decisions. Ja, vi skal videre. I kan selv læse sliden, og den kan I få tilsendt, og den kan downloades. Kommer senere. Formålet. Hvorfor har vi lavet kriterierne om? Formålet med en botnorm er at gøre Danmark bedre. Vi skal på landkortet. Vi skal matche de internationale skills, som er opadgående i kvalitet. Og det gør vi bedst igennem streaming af egen kampe, optagelse og studier. Det er også baggrunden for, at forbundet meget hårdt hvert år støtter XG Masters, som er en uddannelsesturnering, hvor man bliver bedre til både at optage og indtaste i XG-programmet. Så tak for det til DBGF. Kriterierne per den 1. januar 2020 har ændret sig fra TMP til Decisions, og det er den nørdede afdeling. For ikke at vi skal tabe alle helt på gulvet, så kører vi stadigvæk med en TMP-ordning for den første botnorm. Det hedder 150 TMP. Tidligere var det jo bare 5 kampe af mindst 13, men der skal man huske på, hvis man synes, det lyder meget, at der er også mulighed for at optage 5, 7, 9 og 11 pointskampe fra mesterrækker. Botnorm 2-5, de er gået fra TMP over til Decisions, og der har jeg regnet ud, 1800, det matcher meget godt en botnorm med 150 TMP. Så det er altså slut med TMP for botnorm 2-5. Succes, hvordan måler vi den? Det kan vi ikke gøre i 2020. Vi er nødt til at vente et år for at se, at de her tal, de stiger. 86 kampe skulle gerne blive flere. 1200 TMP skulle gerne stige. 16.000 decisions osv. Hele formålet med alt det her, det er bare at gøre Danmark bedre til backgammon. Links, hvis I skal bruge det her, et lille Excel-ark eller et lille PowerPoint, så kan I sende mail til botnorm.dbgf.dk, og jeg vil sidde i den anden ende og med glæde sende jer, hvad I skal bruge, både PowerPointen i den udvidede version og selve Excel-arket. Men lige nu er Excel-arket kun for Office 365 brugere. Jeg håber, at der på snarlig sigt kommer en løsning med en web, og det ved bestyrelsen meget mere om. Sidst vil jeg lige afslutningsvis egentlig gerne have vist lidt om, hvordan det her Excel-ark virker sådan i praksis, men det bliver en lille smule fornørdet, men essensen er, at man kan finde alle informationer på alle spillere, som står i Excel-arket her. Så jeg vil bare lige vise jer, at det kan lade sig gøre, men jeg tænker ikke, at vi skal bruge mere tid på selve landsrådet på det her. Sidst, men ikke mindst, skal vi huske at rette en tak til Henrik Bukkær, som har kørt botnormcirkuset i 7-8 år. Tak Henrik, fordi du har været der, og du er stadigvæk. Også tak for det. Jeg vil bare sige tak til alle, fordi de lyttede med, og fortsat et rigtig godt landsråd til alle sammen. Hej derude.